måske er vi nødt til at blive skilt, måske er jeg nødt til at blive skilt. Og så er det tit op til sommeren, så vækker vi mange forventninger i sommerferien. Ligesom, lad os nu se, det kan jo være, når vi kommer afsted og er sammen, og så kan det være, at det blomstrer igen, og vi får noget seksualitet tilbage, og vi begynder at snakke sammen, og virkelig også følger os som familie. Og når det så ikke sker, så er det ligesom, det bliver det sidste dødsstød, om jeg så må sige, til det forhold. Og så er det, når man kommer hjem på ferie, så siger man, jeg vil skilles. Når du så møder nogle af de her par, som parterapeut, der kommer ind til dig og som gerne vil skilles, hvad er det for nogle spørgsmål, de har til? Jamen, tit spørger de faktisk mig, synes du, vi skal skilles? Er det i orden, at vi bliver skilt? Og hvad med børnene? Kommer de til at tage ubodelig skade? Og ja, det er faktisk nogle af de spørgsmål, og mange gange spørger de også, hvordan kan vi blive ved med at være venner? Vi er her faktisk, fordi vi gerne vil blive ved med at være venner. Kan vi hjælpe os med det? Og det er jo super vigtigt, fordi når vi har fået de her børn, så ved vi jo, at vi kommer til at have en eller anden kontakt. Og vi ved jo, at børnene ønsker at have kontakt med begge forældre, og også en gang med kunne være sammen fælles om nogle ting. Så det er faktisk en super vigtig ting, vi kommer og spørger om. Hjælp os